Kilometer gal. Ventelisten er allang på et hvert hospital. En bums i nakken og overbid, så er man samfundsinvalid. Den mindste bagatell, den tager en evig tid. Så får man råb og stop betal. Den moderlige velfærdsstat skal nok få dig kval. Yeah! Det er ikke godt at være alt for glad. Nej, nej. Det bedste er lidt bitterhed og had. Lægen ønsker hovedet på et fad. En syg patient gør doktormanden glad. Ja, yeah, ja, yeah. Syg, syg, syg. Tobak.